Billede og lyd er vigtige for vores tilegnelse af viden og for de meninger, vi danner os. Allerede i en ung alder indså Henning Ebbesen, hvorledes film og video er levende medier, der bedre end alt andet når modtageren, forstærker budskabet og rammer præcist, når de altså anvendes rigtigt. Spændende muligheder for ny kontakt, målrettet orientering, der huskes. Located in Scandinavia, with its ancient tradition of superb craftsmanship, the Per Utzon Company carries this heritage into the complex world of advanced aircraft structures. Advanced research and development is performed in the world of composite materials. Built to extremely high space equipment specifications, X-ray optics are developed and tested for future satellite installations. Puha, det var drøjt. Men nu er jeg færdig og klar til brug. Og jeg kan mere end bare sætte kulør på tilværelsen. Jeg er bomstærk, så måske skal jeg beskytte et industrianlæg. Her er kundeservicecentret for eksport, hvor ordrene strømmer ind fra udlandet via telex, telefon, telefax eller fra eksportsælgerne. Så er jeg og alle de andre klar til at blive kørt ud i den store verden. Hvor må jeg skal hen? Henning Ebbesen, TV- og filmproduktion, arbejder og lever på kreativitet og effektivitet, har selv studier, teknisk udstyr og en lille fast stab af medarbejdere. La conception de l'ensemble et la rigidité des profils permettent d'incorporer un portillon. Grâce à sa solidité de construction, le système ingénieux à remontage accordé en vertical peu encombrant permet au modèle Faltec 312 de réussir là où les autres abandonnent. In the cheese section, there are 11 cheese-making tanks, each with a capacity of 20,000 liters. The cheese-making tanks are fitted with separate stirring and cutting tools. Each tank has a control panel, governing the stirring time and speed, cutting and temperature. The cheese curd is pumped over onto the Cheddar Master drain conveyor, and further acidification and cheddaring takes place in the cheddar tower. The cheese is then reduced to small fragments in the cheddar mill and continues on to the salting conveyor. The cheese is pressed into blocks in the continuous block former system and is then packed in plastic. Thank you.
Aha! Stor nummer! Lille produkt! Stor virkning! Farverige forfattere og talentfulde skuespillere har gjort mange Henning Ebbesen-produktioner ekstra underholdende og bibragt tilskuerne en dybere forståelse for budskabet. Ja, alle i den udvalgte gruppe, idéfolk, tekstfolk, instruktører, speakere, grafikere, teknikere, alle giver deres bidrag til den enkelte opgaves løsning. Vi kender alle sammen en sten. Rock. Let's rock. Everybody let's... Og vi kender uld. Vul. Bæh. Og så har vi rock for. Rock vul. En rundtur om kvadrathuse. Kvadratboligtekstiler er spil levende, bor i Ebeltoft og har det godt. Kunstneren lader inspirationer flyde på plads i pragtfulde farver og fantasifulde mønstre. En strøm af indtryk fra kvadrat. Dette resulterer i et fint og ægte produkt fra Anne Birgitte Hansens hænder. Судно класса Командор сконструировано таким образом, что оно может служить взлетно-посадочной площадкой для знаменитого и очень надежного в работе вертолета советской конструкции типа К-32. Третье по счету из заказанных 4 судов, получившее название Херлов Питструп, покидает верфь и отправляется в дальний рейс, в порт своего назначения, Владивосток. Målrettet kommunikation er ikke enten eller. Den bærende idé skal have kvalitet og styrke. Jeg tror, jeg køber mig en ny badedragt. Hvad badedragt? Hvad skal du have tøj på, når du bader? Jeg har ikke tænkt dig, at jeg skulle bade nøgen sammen med alle de mennesker. Mennesker? Hvorfor? Nogle mennesker? Jamen, Carsten, du tror ikke, vi får hele stranden for os selv. Nok er det dit budskab, der skal kommunikeres ud. Men vi bærer vores del af ansvaret for, at budskabet når modtageren rigtigt hver gang. Mange tak. Og... aflevere checken til... Nej, en check. Forpligtelse. Det er lige så vigtigt. Okay, let's go. Jeg tror, det er det største skridt, jeg nogensinde har foretaget.
Det giver jo selvtillid, helt sikkert det gør det. Og ture springe ud i ingenting. Det var lidt som at være alene med evigheden, ikke? På en måde. Altså, det var meget stort. Take the break. Look far away and run. Okay, run, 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 run. Op med bremsen. Det var skægt, men det var svært, fordi jeg skulle åbenbart løfte armene, selvom jeg synes, at jeg burde sænke dem. I går, da vi var ude at prøve, der prøvede jeg at bremse, så fik jeg mere løft. Jeg ved ikke, om jeg er for tung til skærmen. Hvad inspirerer dig i dit arbejde som ung maler? Ja, det er alt jeg ser, og det jeg liker at læse. I det hele taget, for det meste mennesker. Mennesker er veldig interessant. Ja. Hvad betyder det at hedde Hamsun? Ja, det er et spørsmål jeg har fått mange gange, men for mig så er det så naturligt, så jeg har egentlig ikke tænkt på at det betyder noget særligt. Det betyder helt enkelt at jeg er stolt over at hedde Hamsun. Og det betyder at jeg har et specielt forhold til min bedstefars litteratur, naturligvis. Det er opgaven, der afgør, hvilke kreative kræfter, der skal arbejde sammen for at opnå det bedste resultat. Okay. Ja. 2. Det bedste er ikke for godt, sagde grundlæggeren af Lego System AS. Og dette motto efterlever man stadig i Billund, hvad enten det gælder egne produktioner eller produktion af 50 års jubilæumsfilm. At a temperature of 225 degrees Celsius, molten plastic is injected into a Lego mold. It cools and is ejected as a finished Lego component. Ferie i Søstaden er afslapning i et miljø med farver, skabt af maleren Emil Gregersen. For uden hvidt og sort er der anvendt 5 farver. Også det er med til at give byen den særpræg. We'll be right back.
I dag udgør salgsfilm, PR-programmer, TV-spots og informationsfilm den største del af produktionen hos Henning Ebbesen.